en overraskelse til dig. Er du ikke til kemo? Nej, kemo er jo slut. Du tager bare en taxa til det. Husk at få en kvittering. Han er ikke et møgsvin. Man skulle da ikke tillade sig. Han burde jo få et par rockere til at give ham en huskekage. You have to look. Are you drunk? No, I'm not drunk. What's wrong with you? Jeg skal til Italien. Min datter skal giftes. Well, my son's getting married in Italy. I'm Philip. Ida. Hej. Hej. Hej, lille mommy. Hvor er far? Hej, skatterpige. Man skal gøre det ikke helt ned for bommeleriet. Drama. Hej, søde. Og tak, fordi jeg måtte komme med så kort lunde. Det skal nok blive hyggeligt. Just love Italy. The food, the wine, the romance. Don't you? No. Det kan jo godt være, han bare vil være alene. Nej, hold op, det er ikke nogen, der vil. Mor. Hvad? Du ser pæn ud. Derovre. Hej. Hej. Smuk. Tak. Kan du komme ud på sofaen? Ja, ja. Nej. Man må altså godt have sex, inden man bliver gift. Det ved du godt, ikke? Skulle du ikke gå med seng? Ja, for det. Til gengæld har du et fantastisk hår. Det er meget smukt. Den ryg.